Hvorfor går kommunister så meget op i ledelse? For at svare på det spørgsmål, er vi først nødt til at svare på et andet. Hvad er lederskab? Vi kender i Danmark bedst til den kapitalistiske form for lederskab. Det tager mange former, fra bureaukraten i ministeriet til chefen på dit arbejde. I en kapitalistisk virksomhed er tilstedeværelsen af en leder ofte tyrannisk og selvinteresseret. De er der for at tjene penge og holde disciplin, enten fordi de får en fin løn for det, eller fordi de selv er ejere af firmaet. Det er derfor ikke så mærkeligt, at folk i Danmark godt kan have en tendens til at have en negativ reaktion til lederskab. Det lederskab, som vi kommunister går ind for, er et lederskab af en helt modsat type. Det er en lederskabsstil, som sætter kollektivet i centrum, og hvis formål er at styrke kollektivet og give det retning. I en kommunistisk organisation er hver leder altid underlagt dem, som har valgt dem, og har ingen frihed til at herske over dem. Det er nærmere set som en opgave, ligesom alle andre. Arbejderklassens ledelsesstil kan opsummeres i at gå foran og lede ved eksempel. Når kollektivet skal klare en svær opgave, så træder lederen forrest. Hvad er sekretærens ansvar? Sekretæren leder komiteen. Med andre ord er han eller hun lederen af komiteens kollektive handling. Sekretæren er den vigtigste person, der følger komiteens handlinger. Sekretæren sørger altid for, at komiteen arbejder effektivt på alle sine opgaver. De sørger for, at komiteen ikke bare udfører sine opgaver, men løfter sin kollektive handling til et højere niveau. De vejleder medlemmernes arbejde med at sætte den kollektive beslutning i værks. De undersøger straks og rådfører sig med medlemmerne om et hvert problem eller ændring i forholdene, som der skal handles på. Sekretæren leder komiteen i at følge op på beslutninger og med at løse problemer, der måtte opstå. De er derfor placeret i en vigtig position til at centrere og binde komiteens kollektive handling. De forener løbende medlemmerne. På den måde kan han eller hun sikre medlemmernes enige fælles march til effektivt at lede organisationens handlinger. Den anti-autoritære eller anarkistiske kritik af lederskab bygger fundamentalt på princippet om individets ukrænkelige ret og en total modstand til alle former for revolutionært lederskab. Det er vigtigt at huske på, at det er lige meget, hvad folk kalder sig selv. Det handler om indholdet af deres politik. Der er faktisk mange folk, som ikke er anarkister, men alligevel støtter op om de her idéer. Lad os dykke lidt dybere ned i, hvad anarkisme betyder, når det kommer til organisatorisk arbejde. Anarkismen ser den største fare i en revolutionær bevægelse, som værende at den overtages af en korrupt gruppe af ledere. En gruppe, som vender bevægelsen til deres egne formål. Deres løsning er flade strukturer. At slet ikke have lederskab, eller at lederskabsroller hyppigt roteres, og at de kun må spille en minimal rolle. I virkeligheden stopper dette slet ikke små grupper af individer fra at tage magten. I stedet leder det til, at dem med flest venner, som er bedst til at styre andre, og som råber højst, altid får deres ret. I en skoleklasse er der heller ikke nogen valgte ledere, men man vil næsten altid se en lille gruppe stå frem, som har magt over resten af klassen. Er det i virkeligheden demokrati? Men hvordan bekæmper man så korrupte ledere, når de dukker op i en revolutionær bevægelse? Vi kommunister siger, at man er nødt til at besejre korruptionen politisk, og kontinuerligt bekæmpe tendenser, som vil trække organisationen i en dårlig retning. Det gør man ved at mobilisere folk til at kritisere tyranniske ledere, eller ved at søge efter at oplære folk politisk, således at de bedre kan opfange og modstå, når folk prøver at trække organisationen i en dårlig retning. Der findes ingen mirakelkur mod kontrarevolution og reaktion. Det eneste middel er altid at være på vagt, altid at kæmpe for det rigtige og at sætte politikken i centrum. Anarkismen påstår at være den mest demokratiske ideologi, men i virkeligheden modstår den hårdnakket enhver form for virkelig demokrati. Det gør den, fordi den er imod individets underkastelse til kollektivet. Ja, den ser endda virkelig demokrati som den værste form for tyranni. Demokrati indebærer nemlig, at mindretallet underlægger sig flertallets beslutninger. Det strider med princippet om individets ukrænkelighed. Det er ironisk, fordi anarkismens beskyttelse af alle individer mod kollektivet de facto også betyder beskyttelse af de uofficielle lederes magt over flertallets demokrati. For kommunister er det vigtigste redskab til at bekæmpe korrupte ledere organisatorisk demokrati. Vi som kommunister mener, at ved at praktisere demokrati i alle lederorganisationer og i alle situationer,
kan flertallet overtrumfe et selvinteresseret mindretal og vælte korrupte ledere. Det er meget svært at konfrontere en uofficiel leder, som ikke har nogen officiel magt. Anarkismen mener, at deres utopiske samfund kun kan indføres her og nu, og går sjældent op i en magtovertagelse på samfundsplan. Anarkismen er mere en proces eller en tilgang, som man tager til verden, frem for en konkret plan for at ændre samfundsforholdene. For anarkismen er det ikke politisk magt, men det nye samfund, som er i fokus. Et samfund baseret på frihed, lighed og individualitet. Det er værd at nævne, disse værdier er langt mere lignende oplysningstidens liberalisme end nogen form for socialisme. Socialismen sætter kollektivitet i fokus i samfundet, hvor anarkismen sætter individet i fokus i kollektivet. Derfor ser man også anarkismen sætte stor vægt på kooperativer, kommuner og bofællesskaber. Det er disse anarkistiske alternative rum, hvor det nye menneske opstår. Anarkismen forsøger af den grund at forvandle enhver organisation, aktion eller bevægelse til et sådan rum, hvilket involverer at sætte stor vægt på det sociale fællesskab, individets ukrænkelighed og modstand til nogen form for lederskab. Et godt eksempel på dette er Rafa Garden, som trods sit flotte formål og lovende start hurtigt degenererede og vendte sig indad, da anarkistiske kræfter var i ledelsen af det. Der er en skarp formel modsigelse mellem at vende en organisation imod et politisk kamp og imod at være et rum eller et kollektiv for individer. Man er simpelthen nødt til at vælge den ene vej eller den anden. Som kommunist må vi insistere på, at erobring og opbyggelse af politisk magt er i fokus. Alle organisationer, som vi opbygger, må og skal have det som formål. Uden politisk magt er det ikke muligt at forandre samfundet, eller at vinde nogen som helst kamp.